Hej med dig, og velkommen til dagens video. Jeg er lige på vej over at hente min pige nu her, og om ikke ret længe, cirka halvanden time, så pakker vi bilen, og så tager vi en getaway til Grønhøj Strand ved Lykken. Så skal vi lige op og nyde nogle dage der. Slap af, kom helt ned i gear. Nyde noget god mad, noget hygge med familien. Det bliver skønt. Jeg tager dig med, for vi skal lave en masse god mad. Vi skal dyrke noget god motion. Vi skal holde gang i kroppen, selvom vi holder ferie. Nu stikker vi jo snart et sted på den her lille getaway her til Grønhøj Strand. Og så købte vi lige en pakke Spangsberg flødeboller og tog med. Det er første gang, jeg ser den her lille gule påskeudgave her. Så jeg vil lige lave en smagstest. Jeg ved ikke, om du har smagt den derude. Hvis du har, så kommenter lige nedenfor. Hvad synes du om den i forhold til de andre? Og hvad for en er din favorit? Lad os få hul på den. Der er ingen tvivl om, at den smager af noget orange, og der er det her knasende crunch på toppen af den. Noget gyldent crunch. Personligt, der er jeg nok mere til hvid chokolade, hindbær, lakrids, jordbær i den boldgade der. Så det her det bliver i hvert fald ikke min nye favorit. Pointen med den her flødebollesmagning, den er jo ikke kun det, at jeg skulle prøve at smage den her påskeudgave af Spangsberg flødebollen. Men den er lige så meget at vise dig, at der også godt kan være plads til en enkelt flødebolle i en sund kost, og faktisk også i et kaloriemæssigt underskud, som jeg er i lige nu her frem mod sommer. Der er ca. 110 kalorier i én Spangsberg flødebolle, så det er selvfølgelig rimelig mange kalorier for meget lidt mæthed. Men igen, hvis det er det, der kan være med til at og ligesom klare dig igennem og gøre det tåligt at være i kaloriemæssigt underskud, og du finder plads til det i dit totale energiregnskab på dagen. Hvorfor så ikke fortøde tilværelsen lidt? Prioriter det. Så spis måltiderne måske lidt sundere, spis lidt mindre energi fra kulhydrater og fedt i dine øvrige måltider i løbet af dagen, så kan du også nyde en Spangsberg flødebolle eller et stykke lækkert dessertchokolade. Og det er formentlig det, der gør, at du kan holde ved på den lange bane. Nu skal vi videre. Så skal vi lige have handlet lidt i Netto, inden vi skal videre. Så fik vi rykket os fri af myldretrafikken, og nu er vi på motorvejen og på vej mod Grønhøj Strand Feriecenter. Så er vi ankommet til Grønhøj Strand, og nu skal vi lige ind og have fat i nøglen. Det viser, at vi fik et hus lige ved siden af feriecenteret, så det er tæt på, og vi skal ikke slæbe vores bagage særlig langt. Her er feriecenteret. Det er der, vi skal bo. Nu glæder jeg mig til at vise dig en house-tour. Så lad os gå ind og se på faciliteterne. Det første vi kommer til er en entré. Det er det første soveværelse. Meget fint. Og det næste. Ej. Skab her bagved. Der er der et badeværelse her. Lys der. Lad os lige se. Karbad. Dejligt. Lækker badeværelse. Går vi videre ind til stue, køkken, alrum. Køkkenet herover, køleskab. Spiseplads. Stue. Og en terrasse herover. Lad os lige gå ovenpå og kigge, hvordan det ser ud heroppe. Det første vi lige ser, det er sådan en lille hæng ud område herover. Og det første værelse er lige ud. Endnu et soveværelse. Og så er der to døre mere. En dør her til endnu et soveværelse med to enkeltsenge.
Og et lille badeværelse også. Er der bad ude også? Der er også bad ude. Alt i alt, så er det jo super veludstyret hus. To badeværelser, masser af sovepladser. Det bliver sgu skønt. Så det vil være tid til, at vi skal lave aftensmad her den første dag. Og for at gøre det super simpelt og let, nu vi har brugt tid på at pakke ud, og vi lige er landet her sidst på eftermiddagen, så bliver det en flanksteak-salat. Så jeg laver noget blandet salat, steger en flanksteak, skærer i nogle tynde skiver, og så putter lidt dressing på. Lad os komme i gang. Vi er i øvrigt endnu en gang rimelig heldige med remedierne, vi skal bruge til at lave mad. Vi har en pande her, der er ganske fornuftig. I ganske fornuftig stand. Og der er også en skuffe med gode knive og så videre. De er godt skarpe. Så alt i alt, så er jeg godt positiv. To køkkenredskaber, som jeg stort set altid har med nu, når vi er på tur, enten i udlandet eller herhjemme. Og jeg skal stå for madlavningen. Det er mit julienjern. Det er et multijern. Jeg både kan skralde gulerødder og squash og så videre med. Og så kan jeg strimle det. Så bliver det sådan nogle bitte små strimler her. Og jeg kan altså meget bedre lide min gulerød i salater på den her måde, end ved at skære dem i små stykker. Det næste, det er mit mandolinjern. Sådan en lille foldbar mandolinjern. Og det er super lækkert at lave små eller lidt større strimler, eller også skiver af forskellige ting og sager til salater. De her to køkkenredskaber, det er nogle jeg har med, fordi de speeder min madlavningsproces rigtig, rigtig meget op. Det gør det meget nemmere og sjovere at få lavet nogle lækre salater. Så er altså for at skylle spinaten godt. Der kan gemme sig mange små sandkorn. Og de er ikke særlig rare at få med i salaten efterfølgende. Så hvis du skyller det godt, så undgår du i høj grad at sidde og få en knasende fornemmelse mellem tænderne, når du spiser din salat. Så bruger jeg julienjernet til at lige få revet nogle strimler her af guleroden. Så det giver en lidt anden tekstur i salaten, end bare at skære det i skiver eller små stykker. Et andet godt tip, hvis du skal bruge agurker i dine salater, så vil du gøre det lidt mere spændende, frem for bare at skære skiver og smide i salaten eller små firkanter. Hvis du snitter fire baner ned fra oven af, ned langs igennem, og så ellers bare snitter skiver af det, så får du sådan nogle fine stave. Det gør det også lidt mere spændende at spise agurk i salater. Flanksteak, det er en super taknemmelig udskæring, som er forholdsvis hurtig at lave. Jeg giver den 5-7 minutter på hver side ved hård varme. Så tager jeg den af, lægger den i staniol. Lad den lige ligge 5 minutter i staniol, så den lige kan få lov at tilberede en lille smule videre. Derefter tager jeg den så ud, og så skærer jeg den på tværs af fiberne. Lige for at forklare dig det her med fiberne, så du ikke skærer den forkert ud, fordi så bliver den rimelig sej og tyk i forhold til, hvad den kan blive. Hvis du prøver at se her, nu skal jeg prøve ikke at hælde kødsaft over det hele. Men fiberne, de går i den her retning her. Og det vil sige, at vi skal skære på tværs af fiberne. Så vi vender den lige. På den måde, så sørger vi for at skære kødet ud, så det bliver absolut mest en møre smagsoplevelse, når vi går i gang med at spise den. Som du kan se her, så er det veltilberedt flanksteak. Og i tynde skiver, så passer det perfekt til salaten. Det smager vildt godt. Nu skal vi spise. Så fik vi klar at lave den her flanksteak-salat. Jeg glæder mig til at sætte tænderne i. Godmorgen og velkommen til en ny dag her på Grønhøj Strand Feriecenter. Vi har bestilt bord inde på Lykken Badehotel, hvor vi skal ind og have noget morgenmads brunch buffet. Det glæder vi os rigtig, rigtig meget til, og vi er skrubfultne. Jeg ved ikke, om du kender det der med, at sådan nogle sultne børn, de har fået lidt at spise, men sultne børn. Det er som om ulvetimen, den bare rykker ind om formiddagen, i stedet for om aftenen. Så har vi fået smidt bilen, og er klar til at gå ind på Lykken Strandhotel til den her brunch her. Og som altid, så giver jeg dig lige en anmeldelse af,
Hvad jeg synes om brunchen? Hvad synes du om spisestedet, hvis du skulle komme på de kanter her? Så fik vi spist brunch ind på Lykken Badehotel. En god brunch til prisen. Jeg fik spist 2 portioner med forholdsvis meget protein på. Og så gik jeg udenom kagerne, de søde sager lige den her omgang her. Skal jo tænke på sommerformen, som jeg er på vej til at skære ned til. Og klokken den er lige nu omkring 11:45, så det passer også fint nok med, at jeg spiser 2 portioner, fordi så har jeg rent faktisk også spist frokost i dag. Men alt i alt vil jeg give den en 4 stjerner ud af 5. Når jeg holder det op imod prisen. Det er 139 kroner per person. Og børn, det er jo halv pris. Vi skal lige ind og kigge i bolcheriet, når vi er heroppe. Nu vil vi køre hjem til feriehuset en gang til. Og så ses vi der. Nu er vi lige kommet hjem fra Lykken Badehotel efter at have nydt den her lækre brunch. Og jeg har lige smidt mig ned herude i solen, hvor det er helt fantastisk vejr. Så jeg øver det ud til, at de næste dage også bliver med lige så lækkert vejr, så det tager vi gerne med, når vi nu er på farten. Jeg vil lige give dig et par tips til, hvorfor buffet det er foretræk, hvis du ønsker kalorieunderskud, et fedttab, når du ligesom er ude at spise. Og buffet, der har du mulighed for selv at sammensætte din tallerken. Og det jeg valgte ind på Lykken Badehotel af den her brunch her, det var primært godt med protein og grøntsager, og så gik jeg uden omkring brød og kager og det her mysli og så videre, der var derinde. Fordi det er meget energitætte madvalg. Og det, at jeg får at vælge at få mine kalorier primært fra protein, det giver mig lang mæthed, god mæthed. Og proteinandelen hjælper mig også med at bibeholde min muskelmasse i det her kalorieunderskud. Så selvom der er kager og mysli og lækre brød, croissanter osv. deroppe ved sådan en buffet, så er det selvfølgelig der, du lige skal holde dig selv i kraven og så gå udenom de energitætte madvalg, og så vælge mere fornuftigt. Modsat en buffet, så en brunchplatte, hvor du simpelthen får en portion, som andre har anrettet til dig. Der vil du heller ikke selv kunne styre, hvor stor en mængde protein, du rent faktisk får. Altså generelt, det tallerken består af, det har du ingen indflydelse på. Det er der en anden, der har valgt for dig. Så derfor er der endnu et slag at slå for at vælge buffeter. Du skal som sagt holde dig selv i kraven, selvom alle andre tager kage og Nutella og honning og mysli og marmelade osv., så skal du selvfølgelig, hvis ikke det er det, du hvis ikke det er noget, der ligesom hjælper dig med at nå det resultat, du er ude efter, et vægttab, et fedttab, skære ned for kalorierne, ja, så er du jo nødt til lige at holde dig selv i kraven op i buffeten. Men når du så kommer ned til bordet, så har du din egen tallerken, du selv har valgt at forholde dig til. Og det er ikke en eller anden brunchplatte, en anden har valgt, hvor der er en masse fristende madvalg lige foran næsen på dig. Og vi ved alle sammen, at når snakken går, og vi sidder og hygger os, så har vi tendens til at spise mere. Så det vil sige, at hvis det står foran dig og frister dig, så vil du formentlig have tendens til at spise det. Det har langt de fleste. Det er i hvert fald rigtig, rigtig svært, når det står foran os og frister. Tilgængelighed, det øger sandsynligheden for at spise, som vil det altid være. Og det er også derfor, jeg anbefaler dig, at hvis du har svært ved at gå udenom noget af det, du har hjemme i din køkkenskab, knas og kager og slik osv., så er det egentlig bedre, at du pakker det i en papkasse, og så giver det til et eller andet sted. Giver det til nogen, som ikke har et ønske om et vægttab. Fordi det, vi har det derhjemme, og det er tilgængeligt, det gør, at når vi så lige har en craving for et eller andet, og vi ved, at det er tilgængeligt, jamen, så øger det sandsynligheden for, at vi får det spist. Så det var egentlig bare lige et tip til, hvorfor buffeter, når du er på farten, og på getaways og på ferie osv., det giver god mening i forhold til det her med at opnå kalorieunderskud. Fordi man kan sige, at der er en bagside af medaljen ved buffeter, det er jo, at der er så meget, man måske har lyst til, vi har lyst til at smage på, og det kan gøre det svært at komme i kalorieunderskud, og det kan gøre det svært at moderere sig. Men jeg synes alligevel, hvis du vender det til en fordel, så har du mulighed for at vælge, hvad der kommer på din tallerken. Og det er jo syvende og sidst dig, du altid har med dig selv rundt. Så du skal være din egen bedste coach. Woo! Nu er familien og jeg hoppet i tøjet for lige at gå ud og se på faciliteterne her i området. Badeland med vandrutsjebane, minigolf, legeplads og en tennisbane. Legeplads til børnene. Og på legepladsen her i Grønhøj, der er der også en hoppebude, så det er bare med at give den gas sammen med ungerne. Snup kalorieforbrændingen, der hører med, når man har det sjovt
med sine børn på en legeplads. Så fik vi lige fyret den af og forbrændt lidt krudt på legepladsen. Nu er det blevet tid til at gå hjem og lave dagens aftensmad. Så lad os gå hjem og kigge på det. Vi skal have pulled pork og salat. Og så er der nogle græske, sådan lidt grove pitabrød til, hvis man er til sådan noget. Jeg tror, jeg springer over det pitabrød for at undgå kalorierne i det. Så prioriterer jeg at få kalorierne fra kødet og salaten i stedet for. Men lad os nu se, de ser sgu godt nok lækre ud i de pitabrød der. Så det kan godt være, at jeg lige finder plads til sådan en enkelt. Så kom jeg hjem. Jeg vil lige vise dig, det er det her pulled pork fra Tulip, som vi skal have i dag. Det er jo lavet på forhånd, men det er endnu et rigtig godt bud, hvis du skal have noget nemt og hurtigt mad. Fordi makroerne herpå, hvis du går op i sådan noget, og det giver god mening, at du gør, hvis du gerne skal ned på fedtprocenten, der er 133 kalorier i per 100 gram, og du får faktisk 17 gram protein ud af 100 gram af det her. Og så smager det ganske fint. Jeg laver selv pulled pork en gang imellem, og jeg vil sige, at det her det er lækkert, mørt, og det er nemt at lave, så det kan anbefales. 180 grader, varmluft. Åbn dem i et ildfast fad, 25-30 minutter. Træk dem fra hinanden med en gaffel, så er de simpelthen helt fantastiske. Lad os få dem i ovnen. Så kødet i ovnen. Lad os nu gå til salaten, og nu tænker du nok, gider han slet ikke at lave noget i dag? Nej, det gør jeg faktisk ikke i dag. Og i dag, der er det faktisk en del af et pro-tip også. Køb færdigsnittet grønt. Jeg har sagt det før. Der findes så mange forskellige lækre poser forsnittet grønt, hvor du slipper for at skal stå og snitte det selv i køkkenet. Og hvis ikke du gider at stå i køkkenet, så skal du jo kende dig selv. Og så kan du altså investere i færdigsnittet grønt. Jeg tager og blander den her sprøde kålblanding med noget spinat og lidt forskellige andre ting. Det kan være nogle friske tomater, lidt agurk, lidt asparges, et eller andet, bare lige for at peppe det op. Og sammenlagt for at lave det her måltid, der bruger jeg måske 5 minutter i køkkenet. Og min anbefaling til dig, og et rigtig, rigtig godt tip, det er, kend dig selv. Du er den eneste, der kender dig selv godt. Og hvis ikke du gider at stå og lave mad, så investerer i, at du kan blive fri for det. Det er ringklokken her i huset. Nu er familien kommet hjem. Et godt tip, når du bygger salater, så byg dem op i lag fra bunden af, og brug gerne fade i stedet for skål. Ved at bruge fade i stedet for skål, så vil du få et udtryk i salaten, der er lidt mere tiltalende, hvis du spørger mig. Men nu kan du selv bedømme det. Selv færdige salater kan gå til at lave lækre salater med. Og så slutter vi lige af med at putte lidt blåbær ud på salaten her. En dejlig smagsgiver. Så er den salat klar. Ja, så er dagen ved at være gået. Jeg håber, du blev inspireret af det tips, tricks og strategier, jeg har delt med dig hen over de sidste par dage. Hvis du er blevet inspireret, så giv videoen et like. Hvis du gerne vil have mange flere tips, tricks og strategier til at gøre livet bedre, så husk at abonnere på kanalen nedenfor. Vi ses på upgrade.dk. Kan du have fantastisk. Hej.